er den type, der gør korte dage lange. De stopper aldrig deres trætteri. Jeg elsker, når de synger deres glade nissesanger, men endnu mere, når de klapper i. Jeg skal møde min far! Han siger, han er din søn. Deb, hvem har sendt ham? Jeg ved det ikke, Mrs. Hobbs. Der var ikke noget kort med. Mrs. Hobbs? Er du gift med min far? Jeg er gift med Walter Hobbs, ja. Så må du være min stemor. Vil du have en krammer? Nå, tak. Er det der en vindmøllemodel? Du ved, hvad det er? Ja, jeg har lavet nogle af dem på julemandens værksted. Har du? Hvor mange? Kun omkring 7.000. Syng blot en julesang. Sådan. Med en smuk og fortryllet klang. Ja, bliv ved. Og hvis du bare bliver ved, så synger hele verden. Du kommer 2,5 time for sent. Ja. Men jeg har virkelig en god forklaring. Lad mig høre. Jeg havde glemt dig. Buddy, ho, ho, hør om nissen ham. Buddy, ho, ho, hør om nissen ham. Og den dumme sende, det kan I tro. Hør om nissen ham. Buddy, ho, ho. Se, Ja, kom så. Let så. Let så. Kom. Kom så. Nej, det går ikke. Vi kan godt bruge et par rensdyr. Tak for hjælpen, dyrenes beskyttelse. Og der hele verden siver, skal her kan blive vældigt. Glimmer! Jule! Røve. Jule! Kugle. Rensdyrmule. Jeg sidder så.